Hey, du får ro. Kan vi få noget koncentrationsro her? Ja! Hvad skete der? Hvad? Så du, hvad jeg gjorde? Nej, hvad gjorde du? Det, du puttede den bare op i. Jo, du puttede bare. Jo, du gjorde så. Put. Der var ingen, der stod det, Mads. Jeg har sgu da på film. Men Jette er til gengæld tæt på. Hun tyre var dem dernede. Hvad fanden med det? Ej! Prøv igen. Den kan jeg ikke. Nej, Tom! Hvorfor ikke en kop med til mig? Der er også en der. Ja, tak. Ja! Nej. Hvorfor gør jeg det altid med det her? Jeg gjorde det. Den kom op. Nej, han gjorde ikke. Den kom der. Nej, han gjorde ikke. Prøv at se. Igen. Jeg gjorde det igen. Han snyder. Jeg gjorde det. Kamera, han snyder, så det halve godt gjort. Han snorer i blyanterne. Nu gør jeg det igen. Nå. Ja, 3 gange. Jette. 3 gange. Den hopper. Du kan det med 3. Nej. 4. Skal vi vise dig, hvad man gør? Nu kommer champion. Hvor? Hvem kommer? Du skulle gøre med dem alle sammen på en gang. Nej. Jo. Hov. Sådan der. Hold nu op med det der. Okay. Au. Det er faktisk den der, jeg gør det med hver gang. Ja. Hvis du lægger mærke til det. Det er nemlig en god blyant. Det var det skønne. For helvede! Start på, hey!